Hej, jeg hedder Frank Bornak og jeg vil gerne guide dig i yin-yoga sammen med Christina, der vil vise øvelserne. Selvom det her foregår på et subboard på vandet, kan du sagtens lave øvelserne på din yogamåtte derhjemme på samme måde. Er det svært at praktisere yoga på et paddleboard, Christina? Nej. Det synes jeg ikke. Hej Christina. Vi skal i gang med at lave lidt yin-yoga. Og du må godt prøve at vise en cat-cow, hvor du kommer op på alle fire. Og du krummer ryggen og puster al din luft ud. Og så svejer du og kigger op og trækker ny luft ind. Og krummer ryggen. Og du svejer igen og trækker luften ind. Og prøv at fortsætte lidt i dit eget tempo. Sådan så det er dit åndedræt, der styrer tempoet. Og når du krummer ryggen, må du godt krumme den alt, hvad du kan. Og vi er jo ude på Bræsø, her ved Silkeborg. Og det er et lille paddleboard, som Christina hun praktiserer yoga på. Og du kan følge med derhjemme og lave de samme øvelser. Så skal vi prøve en ny øvelse. Det er det omvendte V, eller hundens stilling. Så hvis du lægger god afstand mellem dine fødder, så har du bedre balance på dit subboard her, og god afstand mellem hænderne. Og så skubber du dine hofter så højt i vejret, som du kan. Og har så en forholdsvis lige linje fra hænderne og op til ballerne. Og du kan eventuelt bevæge fødderne en lille smule, hvis det kan gøre det lidt lettere. Du kan komme ned igen på maven. Og så læg dig på albuerne, sådan så albuerne er op. Så har du et lille stræk over lænden. Det skal ikke være voldsomt stræk. Bare så du kan mærke det. Og så prøv at følge dit åndedræt. Er det glidefrit?
Og du må godt prøve at komme om på ryggen. Og lad fødderne falde ud til siden. Og lad hænderne finde hvile på bordet. Og lige mærke, at du ligger roligt og stabilt på dit bord. Og så kan vi prøve at lave universalstrække. Og det gør vi ved, at du tager din højre fod og sætter op på det venstre knæ. Og der kan det være en god idé at lige flytte kroppen, så du har balance i bordet her. Og så tager du dit højre arm og sætter ud over vandet, så der bliver lidt mere balance. Og så kan du mærke stræk igennem hele kroppen, fra skulderen og ned til hofterne. Og du kan eventuelt sætte den venstre hånd op på højre knæ. Og hvis det er muligt, kan du også kigge lidt efter hånden ud over vandet. Og så ligger du bare her og lader tyngdekraften arbejde for dig. Og hvis det bliver for meget, kan du gå lidt ud af stillingen. Og så komme ind i stillingen igen. Og så en stilling her ligger man i cirka 90 sekunder eller mere. Og så opnår du en smidighed og en større sundhed i din krop. Og prøv at følge dit åndedræt. Måske kan du mærke, at når du ånder ind, så bevæger din arme sig en lille smule opad, og når du ånder ud igen, så falder den måske nogle ganske få centimeter eller millimeter. Og husk at nyde stillingen. Og du prøver at tage armen fra vandet ind igen og komme langsomt ud af stillingen. Og læg dig i en midterstilling med begge ben strakte. Og lad fødderne falde ud til siden. Og mærk, at der er sket en forandring i din krop. Og du gør klar til at lave
universalstrække til den modsatte side. Og vi går til grænsen, så vi skal mærke det, men det skal ikke gøre ondt. Hvis det gør ondt, så kan man tage armen lidt ind igen, eller gå lidt ud af stillingen. Og du kan også trække den arm ind til dig igen, og komme ind i en midterstilling. Og Christina, du må godt bøje dine ben, så der er en vinkel på 90 grader i knæene. Og hvis du så sætter højre hæl op på venstre knæ, og så tager fat med begge hænder om haserne på det venstre ben. Er lige igennem der, ja, er det fint. Og så kan du strække benene op i vejret, hvis du kan det. Det kan også være fint nok bare at holde det nede. Og så kan du mærke et stræk i ballen, og det er en rigtig god stilling, den her, hvis man har besvær med at sidde på en kontorstol eller sidde i bilen, når man kører bil, så kan man få udstrakt sine ballemuskler lidt mere, så man kan slappe mere af i en siddende stilling. Og sådan en stilling kan man være i 90 sekunder eller mere. Men det er selvfølgelig også alt efter, om man kan holde til det. Hvis det er for meget, så går man bare ud af stillingen. Og hvis det er for lidt, så kan man trække lidt mere med hænderne. Og husk at lade åndedrættet glide frit, når du ligger i sådan en stilling. Og så prøv at langsomt komme ud af stillingen igen. Og læg begge benene ned på bordet. Og lad fødderne glide ud til siden, så du slapper af. Der er ikke noget, der skal holdes. Og så kan du mærke ind i forskellen på de to sider. Og mærke, der er sket en forskel. Og du kan gøre klar til at lave den samme øvelse, bare med modsat ben.
Så træder vi nålen, som øvelsen her hedder. Og i baggrunden kan vi høre en musvåge, der kalder. Der. Og hele tiden finde den stilling, der passer til dig. Vi siger, at vi går til grænsen, men vi går ikke over grænsen. Så det skal kunne mærkes, men det skal ikke være smertefuldt. Og du kommer langsomt ud af stillingen igen og lægger begge ben ned på bordet og strækker dem ud og giver helt slip på dine ben og mærker den afspændthed, der er opstået. Og vi skal nu prøve bananens stilling. Og bananen, det er sådan, så du krummer dig, sådan så at hofterne kommer til den ene side, og fødder og overkrop til den modsatte side af hofterne. Så du ligger med begge baller på bordet eller på dit underlag, og så overkrop og fødder til den ene side, og hofterne til den anden, som en banan. Og tag begge hænder op over hovedet og hold dem sammen. Også i den her stilling kan du lege med, om du skal have en lidt mere udfordrende eller lidt mindre udfordrende. Og husk at nyde det og trække vejret roligt. Og du kan langsomt komme ud af stillingen igen og komme ind i en midterstilling. Og mærk, at der er sket noget i din krop. Og så gør du klar til at lave strække i den modsatte side, så hofterne
til den ene side, og overkrop og ben til den anden side. Også her kan du lege med at komme ind i det stræk, der lige præcis passer dig i dag. Og så kan du prøve at følge dit åndedræt en lille smule. Og prøv også at mærke ind i strækket. Hvor er det, det strækker henne? Og prøv også at komme ud af den stilling her igen. Og læg benene udstrakt i en midterposition, og resten af kroppen i en midterposition på bordet. Christine, du må gerne prøve at løfte dit venstre ben, eller bøje begge ben, og så løfte venstre ben i vejret. Og skub af med det højre ben, så hofterne løfter sig fra bordet. Og så kan du tegne nogle cirkler i luften med foden. Og prøv også at tegne lige så mange cirkler den anden vej. Så prøv at beholde benene i luften, men sænk hofterne. Tag fat med begge hænder omkring haserne på det ben, der er i luften. Og stræk det andet ben, det der bøje, stræk det ud og læg det ned på bordet. Og så løfter du næsen op til knæet og siger hej til knæet. Og knæet er måske lidt overrasket over, at du kommer så højt op. Men det gør ikke noget. Prøv at lægge hovedet ned på bordet og give slip med hænderne omkring benene. Og så brug de næste 10-15 sekunder på at lade benene langsomt komme ned til bordet. Og så lad fødderne falde ud til siden og giv helt slip på fødderne. Og mærk den forandring, der er sket i den ene side. Prøv igen og bøj begge ben, så knæene har en vinkel på 90 grader. Løft så det højre ben i vejret og skub af med det venstre, så hofterne løfter sig. Og så prøv også at tegne lidt cirkler i luften her. Og prøv også at tegne nogen den anden vej.
Og så prøv at lade hofterne komme ned på bordet igen. Og tage fat med begge hænder omkring benet, der er i luften. Og træk næsen op til knæet, så langt du kan komme. Og prøv at nyde stillingen. Og giv så slip med hænderne omkring benene og læg hovedet ned. Og så brug de 10-15 sekunder på at lade benene komme ned til bordet igen. Og lad fødderne falde ud til begge sider. Og mærk forskellen, der er sket